Hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Viborg. Vi har hentet lidt nye spillere. Det må vi ærligt indrømme at sige. Vi har hentet på en lejeaftale en fyr, der hedder Crescencio Sommerville fra Holland. Han er lejet i Feyenoord. Udover ham er vi så i gang med at hente en spiller, der hedder Ito fra Spanien. Tidligere spillet i de forskellige Real Alaves, Numancia. Har lige haft en sæson i det her land. Lanusia, hvor han scorede 28 mål i 38 kampe. Det synes jeg, det er faktisk okay. Han er ikke nok den mest kendte spiller, men ikke desto mindre, så giver vi i hvert fald et bud på ham. Og se, om vi kan få ham til Viborg. Ud af ham, så tror jeg ikke rigtigt, at vi har flere bud ude lige nu. Vi har fået vores nye danske midtbandspiller, Vilas Delvin. Jeg kom til klubben. Spillede i Lyngby og Holbæk. Så det bliver spændende at se, hvad han kan bringe til klubben. Han er 18 år gammel. Kommer ikke til at starte inden lige foreløbigt, men han er en god spiller her på bænken. Og lidt derude i periferien hos reserverne. Vi skal møde FC København i dag. En kamp, vi overraskende nok ikke er favoritter til at vinde. Det... Ja, så er det det. Det er FCK, og det er nok pt. Danmarks stærkeste hold, så vi må se, hvad der er. Til dagens kamp mod FCK, der stiller vi i følgende opstilling. Tænker sig egentlig udmærket ud. Vi har dog en enkelt skade eller to. Bastos er ikke stadig med endnu. Fischer, han er også blevet skadet. Og ja, så vi sparer lidt. Boxover er der ikke inden længere. Grønning har vi ikke med. Jumpen Park er heller ikke med. Så vi skal også vælge vores kampe med omhu, så at sige. Vi skal ikke vi skal bruge energien på de rigtige kampe. Det må vi bare alle indrømme. Det er sådan er det nogle gange. Kom så. Ja, finder bare, vi vinder. Selvfølgelig gør vi det. Det er bare FCK. Den kan vi sagtens slå. Ingen problem. Vestergaard. Det var godt, der ikke kom noget af det. Tomasen. Mister bolden. Godt, Dean. Godt ryddet op af Dean. Det er jo topopgør. Vi ligger nummer 2. Rødkær med indlæg. Der er ikke rigtig nogen derinde. Så jeg lige tager imod den. Tæt på. Jeg skulle kunne bringe sig foran der. Dean samler op. Så skal vi begynde at spille fremad, drenge. Siel. Thomasen. Thomasen igen. Helt ud til Røgkær, der kommer ud på kanten. Jeg ved ikke lige, det var skud, og det indlæg samtidig med. Der skal jo pres. Så er den der. Er det sådan? Det var en stor chance. Røgkær med indlægget. Lidt flammer over den her gang. Ja. Vi har da haft chancerne. Ikke helt umuligt. Jeg kan ikke engang kende alle. Jeg kender ikke rigtig alle spillere, før jeg skal komme nogen om. Sikker ved jeg, hvad Kruse ved jeg ikke meget. Victor Fischer. Ja, vi er stadig med i kampen. Falk. Kruse, jeg ved ikke, hvem der. Falk igen. Sikker. Kom nu, pres. Pres dem nu lige lidt. Nej. Godt pareret af Ingvar Jonsson. Fischer med Jørgensbak. Sådan. Ud af kommunen med den. Væk. Ja. Det går okay. Jeg har Jonsson, der står en brav en kamp, ser det ud til. Og dog. Thomas Kansk.
Kanklai? Kanklai? Jeg ved ikke, hvad det er. Nå. Det var ikke helt optimalt. Ikke noget prangende som sådan. Jamen, vi kan kun bære 1-0, det er okay. Kom så. Man ved bare, det er overmagten. Det er det, jeg er så irriterende. Jeg tror, vi prøver... Altså, taktikken fungerer jo en udmærket. Jeg tror faktisk lidt... Vi prøver at stille den om. Bare lige for at prøve noget nyt. Lige for at forvirre dem lidt. Går vi tilbage til en gammel kending. Som vi hele tiden fik uafgjort med. Så lad os. Ja. Nå. Ikke helt optimalt. Alisson, du ryger ud, så skal vi have Jeff Minton, og Park kommer også ind. Ja, sjælen er frisparket. Du er tæt på. Sejt. Godt taklet. Thomasen Vestergaard. Jeg bliver... Ej, ja. Da, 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 da. Ja, ja. Det går okay. Thomasen. Nej. Det er altså... Det er hårdt, det her. Nå. Sådan. Godt fået væk. Jakob, det er en tag ud. Boks hun ind. Vi får få noget ny energi i midterforsvaret. Vi skal lukke flere mål ind. Så tab 200, som oprykker til FCK i parken. Det er heller ikke helt forfærdeligt. For vi hele andet. Jeg synes faktisk, det er okay. Vi spiller en okay kamp. Godt lidt mange skud vil, at komme på os, men... Men en variant, som stod også en flot første halvleg. Nu ser jeg. Siger jeg noget frispark? Ej, der skal man altså lige være lidt bedre på jorden. Han er lidt bedre end det der. Holde sig med frispark. Indtil det er Mundøje. Ja. Holde sig igen med frispark. Kom så, så er det afsted, drenge. Så er det afsted, afsted. Godt spil over til Vestergaard. Skyd! Sådan, mand. Nu satser vi hele butikken. Frem mit alles. Helt. Frem med det hele. Vi skal godt lægge pres på det sidste. Jeg ved ikke, om det lykkes. Det gør det ikke. Slet ikke tid nok til at... Nej, fint med det. Det er fint nok. Vi skruer med FCK. Det synes jeg egentlig, det var fint. Hvis vi lige har haft 1 minut eller 2 mere, det kunne være lækkert. Men det havde vi ikke. Men ja. Ej, men tage 2-1 til FCK, det er egentlig også okay. Det synes jeg faktisk.
Nu har vi det kampe her næste stykke tid. Jeg tænker selvfølgelig, at vi skal have derby mod FC Midtjylland. Den skal vi jo se. Så det er hvad, vi vender tilbage med pokalslængingskamp. Nu ved jeg ikke lige, hvem vi skal møde nu. Men der har vi jo en lille revanche til gode fra sidste sæson, hvor vi tabte til Kolding. Det kunne være fint at få Kolding igen og få vores revanche for en gang skyld. Men nu træder vi ind i anden runde, så modstanden kan opleve lidt sværere, men man, lad os nu gå efter at komme videre med det samme. I stedet for alt det her pinlige noget mod anden division 12. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har nydt det lige så meget som mig. Ja, det er godt.